Lad os bygge mere på Titanic. Hvad er det ved at bygge der? Hvornår kan jeg komme ind? Siger hvem? Hvornår kan jeg komme ind? Hvem er det, der siger det? Nej. Jeg vil prøve at mig. Daniel. Hvornår kan jeg komme ind? Når du trykker på mit. Det ved jeg ikke. Den siger bare login failed, try again. Du skal ikke trykke på zoom, du skal ind og finde den på ny. Hvad hedder den? Du hedder Z-kralle Hey, hvad laver I? med C. Ja, du skal hjælpe mig med Hey, drenge. Hvis min lillebror han kommer, så ødelægger han altså videoen. Hvorfor det? Han skriger. Jamen, vi kan ikke høre ham, heldigvis. Ind på videoen. Så er jeg her. Julie. Jeg kan så ikke lave en mand som det er du. Hallo. Nej, vores gæst, den her server, han blev åbnet i forgår, så den næsten bare bygger over det hele ind i gæst. Det er åbent i forgårs. Ja, den gjorde. Nå, det var meget godt. Du kan tage dig færdig. Om jeg er her, ja.